Fuck, man. Oh my god. Ej, det er langt ned. Det er ikke særlig langt ned. Ej, vi er lidt sjovt. Nej. Så langt ud, når vi ser noget. Jo. Altså lidt langt ned. Nå, Maja. Ej, Skal du for da en helvede. pinde? Vi skal have og filme. Det skal nok. Åh, hvor det ser Aarhus by. Halleluja. Halleluja. Er det stadion? Der har jeg været. Lige der ved den der lykke. Nej, var jeg også til det der skole noget, det der med sang. Ja, det var jeg også. Kor. Ja, Danmarks største børnekor. Ja. Og så indspillede vi sådan en plade. Ja, det var en lorteplade. Ja. Jeg har den sådan stadig. For helvede, der er langt ned. Du kan godt, Maja. Du kan godt, Drengen. Jeg kan godt. Drengen, du skal vise din mor. Vi skal vise det til sin mor. Au, Sofie. Godt gået, Drengen. Maja, jeg er stolt af dig. Det er jeg også. Det var sejt, Drengen. Man kan bare skrige. Og man kan bare se de der små mennesker der nu. Der er slet ikke noget, der kigger ligesom det vi gjorde. Du har ikke sådan fans. Åh. Så, Drengen. Point of no return, Jesus. Drengen, bare lad være med at kigge ned. Man kan kigge ned. Bare sådan sikkerheds. Hvor er du on, Anna? Det er ikke som om hun vil lade nettet. Nej, det gør det faktisk ikke. Man kan rykke siden af nettet. Hold nu af, Anna. Gå nu væk for helvede. Jeg må kigge lige. Han er ikke ramt nettet. Kan du se noget hul? Så får du kamera. Godt, Drengen. For helvede.